Men intuitionen er, at tag på e minus ikx som værende noget, der er skrevet som cosinus og sinus. Altså e minus ikx skal skrives som cosinus x minus i sinus kx. Så hvis der er for eksempel, hvis der står cosinus kx her, så vil det være en funktion. Cosinus til kx, det er en funktion, der svinger op og ned. Jo større k er, jo mere svinger den. Så hvis jeg har cosinus til 10.000 x, så snart den altså lave de der 10.000 svingninger på minus pi. Funktion f på den anden side, jeg tænker bare på den som kontinuert lige nu, fordi den er delt op af bidder, der er kontinuert. Hvis jeg har en kontinuert funktion, jamen hvad betyder det, at en funktion er kontinuert? Det betyder, at hvis jeg zoomer ind på den et sted, så ser den næsten konstant ud. Det laver ikke vilde udsving. Hvis ikke den er differentiabel, jeg siger bare, at den er kontinuert. Så den ser sådan næsten konstant ud på et meget lille interval. Fordi hvis jeg er inde på et meget lille interval omkring et punkt, så er der grænser for, hvor meget det kan svinge væk fra den værdi, den for eksempel har midt i på. Så hvis jeg zoomer ind i et eller andet punkt, tager et lille interval omkring et punkt, så kan den ikke ændre sin værdi særlig meget. Så bliver den gange med cosinus til kx, som jo er en funktion, hvis k er stort, der selv på det lille interval, når bare k er stort nok, kunne den svinge masser af gange på det her interval. Men det er klart, at hvis vi har noget, der er konstant, der ganger det med noget, som svinger, og vi integrerer, så får vi næsten noget ud af det. Hvis vi tog noget, der var fuldstændig konstant, der ganger det med en funktion, der svingede, så ville vi integrere noget af noget. Nu er det ikke rigtigt, at funktionen er præcis konstant, den er kun næsten konstant, og den er det kun på et meget lille interval, så derfor så skal vi tage k meget stort, så man når k, som er funktionen cosinus til kx, når jeg svinge mange gange, uden at funktionen f ændrer sig særligt. Det er intuitionen bagved, hvorfor de her integraler faktisk går mod 0, når k går ud. Man kan sagtens lave beviset på den måde, jeg lige beskrev det. Sagtens og sagtens. Altså, jeg tror, jeg kan lave beviset på den måde, jeg lige beskrev. Nej, jeg er sikker på, at jeg kan lave beviset. Men det vil være et frygteligt indviklet bevis. Det vil tage meget, meget lang tid at skrive. Det er meget nemmere at vise det ud fra Bessens udligning. Fordi hvorfor følger det fra Bessens udligning? Jo, først og fremmest, ja, nu skal jeg så gå tilbage til Bessens udligning, og så står der det her, men jo, det var jo for en funktion defineret på lille r, og som var 2pi periodisk, og den jeg har nu, den er kun defineret fra minus pi til pi. Jamen, det er no problem, fordi vi kan altid udvide den, så den bliver periodisk og stykvis kontinuert. Det kunne godt kræve, at vi skal ændre værdierne. Det kan være, at den ikke har samme værdi i minus pi og pi. Og hvis den ikke har samme værdi i minus pi og pi, så er det klart, at så kan vi ikke gøre den periodisk. Men vi kan altid ændre værdien i enten minus pi eller pi, det er kun et enkelt punkt. Og så kan vi gøre den periodisk, og så kan vi gøre den stykvis kontinuert over. Så hvis vi udregner Fourier-koefficienterne, det er præcis det, der står her, undtagen at vi ikke har divideret med 2pi. Så kunne vi godt tænke på det her som værende Fourier-koefficienterne for en funktion, der var 2pi periodisk og stykvis kontinuert. Men der har vi lige vist, at de Fourier-koefficienter, de opfylder, at summen af deres kvadrat er mindre end eller lige med integralet i anden. Det her det er jo endeligt. Hvis min funktion f er stykvis kontinuert, så det der et tal. Det betyder, at den række derovre, den er konvergent. Og vi ved, at hvis en række er konvergent, så må ledene gå imod noget. Det er divergenstesten, men det er jo præcis det, der står. Så beviset er hverken særlig langt eller særlig kronlet. Det består faktisk kun af et ord. Nemlig divergenstesten. Det er det, der giver rigvandslemma, når vi nu har vist basis. Det er meget tit, når vi skal vurdere integraler, så vurderer vi, altså hvis vi har et integral, men vi ved ikke, hvor stort det er. Det er tit en situation, man har i matematik, man har et integral, man kan ikke udregne det eksplicit. Men man vil gerne vise cirka, hvor stort det er, eller om det er mindre end noget andet. Det er en typisk ting, man gør inden for den gren af matematikken, der hedder analyse. Man har nogle integraler, man kan ikke udregne det, men man vil gerne vide, at de kan ikke være for vanvittige. Så man vil gerne vide, at de ikke bliver alt for store. Vi har allerede set mange af den slags situationer, og gerne vil vurdere, om de eller andet er større eller noget. Meget tit gør man det ved, at man udregner ting i absolut vægt.
Det har vi allerede set, at vi tænker på sådan noget som absolut konvergens. Vi viser absolut konvergens. Det er bestemt ikke rigtigt, at de her integraler her, at de konvergerer i en eller anden absolut forstand, altså at vi kunne putte absolut værdier indenfor. Fordi hvis jeg putter absolut værdier indenfor, så vil det der simpelthen forsvinde, og så står der bare absolut værdien af f, som vil slet ikke afhænge af k, så det vil ikke gå ud. Så det her er et eksempel på et integral, som vi vurderer ved at huske på, at det svinger over for noget. At det er meget vigtigt, at der bliver foretrækskift. Ellers ville vi ikke kunne få konklusionen fra. Så derfor er Riemanns lemma meget specielt og noget, man ikke helt nemt vil kunne vise. Hvorfor bruger jeg så meget tid på Riemanns lemma? Jamen, det er fordi, vi vil bruge Riemanns lemma til at bevise, at Fourier-rækker konvergerer. Så hele teorien er sådan lidt krummet, at vi starter med at tale om Fourier-rækker, og ved at studere Fourier-rækker kommer vi frem til Riemanns lemma. Og så vil vi faktisk opdage, at Riemanns lemma er præcis det, vi får brug for, når vi skal vise, om Fourier-rækker konvergerer. Så det er derfor, vi kalder det et dilemma, fordi det er ikke fordi, det er så interessant i sig selv. Det synes jeg nu faktisk, det er. Men det er først og fremmest, fordi vi vil bruge det til at vise, at Fourier-rækker konvergerer. Og det bliver hovedemnet i næste uge. Som sagt, så er jeg i Montreal i næste uge, og det er Berfin og Durhus, der kommer og forelæser om det. Men jeg vil godt lige starte diskussionen her. Starte diskussion af konvergens af Fourier-rækker, og så tager vi det op igen i næste uge. Jeg vil godt lige tage det. Begynde på det her.